Og nummer 2 her er Christinas. Og så har vi rød pige her i midten. Og herovre har vi Pinky pige sidder her. Og ved siden af Pinky har vi gul han. Og så hernede bagved, så har vi hvid han. Vi har fået gråt halsbånd på. Og vi har brun han herovre i hjørnet. Og så har vi grøn han, som nu rent faktisk har blåt halsbånd på. Skal vi se, har vi været der alle sammen inden? Gul, grøn. Det jeg vil vise jer her til morgen er, at alle har ørerne rejste. Alle har ører op at stå. Der er ingen, der har hængeører længere. De klarer sig bare så fint. Og de synes, det er smadret sjovt at være kommet på savsnus. Det er et hit simpelthen.